så kom Amalie og Sofia hjem fra SFO, og der er et uhyr, der kigger på Malle. Vi har gæster. Ja. Nej, det sidder vi lige og hygger mig lidt. Cola Zero, nej. Pjat, det hedder Pepsi Max. Og lidt varm popcorn, og nu vil Sofia gerne vise jer alt det slik, vi har købt til Halloween. Er det ikke det samme? Vi har vist det på en tidligere video. Men nu vil vi åbne det. Vi skal åbne det og hælde det op, for vi har lavet en video, hvor vi viser. Du må kigge ned. Nej, vi kigger ikke ned. Kolaen er bare det samme, fordi der ikke er sådan... Skal jeg have det ned, den her? Ja, vi har lavet en video, hvor vi viser, hvad vi har købt i Netto. Nu vil vi meget lave en video, hvor vi viser, hvordan slikket ser ud. Ja, så åbner du den, Sofie. Se, nu kan vi se, det er sådan en gibis. Så bagefter må I godt smage en. Der er meget slik. Og Malle, hvorfor tror jeg, at jeg valgte noget slik med papir om? Ved I godt, hvorfor det? Se dem her. Det er til dig og Amalie. Der er en til hver. Jeg må åbne. Og skal vi være med at åbne? Den giver du Amalie. Det er Amalies til Halloween. Hvad er det? Du går på åbne. Ej, hvad er det her, Thomas? Nå, du så. Mor, hvorfor min åbne i forvejen? Mor, hvorfor min åbne i forvejen? Det var din, fordi jeg skulle bruge brillerne til et forbillede. Altså et billede. Du må ikke være sur. Jeg har ikke kun lige prøvet brillerne. Jeg skulle lave et billede med mig og far. Men jeg har prøvet lige sådan igen. Hvorfor er jeg blevet sådan? Så? Det gjorde han heller ikke. Så kan vi se til sidst, hvor meget sjovt slik det er, for vi har faktisk lavet en tidligere video, hvor vi viser, hvad vi købte i Netto. Nu vil vi bare vise, når slikket bliver pakket ud, hvordan det ser ud. Malle. Hvad er der på dem her? Prøv lige at se, Malle. Nej, I må ikke spise endnu. Nej, jeg spiser dem ikke. Så skal I bare se far, når han tager sit på. Prøv at se den her. Hvad er det? En grøn heks. Klokken. Og en heks. Ej, ja, den må du også hælde ud. De er de lækre. Men dem kender vi lidt med. Hvad er det? Et skelet? Ja. Ja. Mor, det er ikke rigtig alt resten af slikket. Det kender vi ikke, men det her, det kender vi også. Ja. Ja, jeg går lige op. Den er dødende i hovedet her. Jeg synes, det er sjovt med det der Halloween-slik, ikke? Dem der kender man jo lidt. Ja, den kælder mig. Ja, her er pladsen på kolen. Den er sjov. Jeg tror, dem der er lidt kedelige, ikke? Skal vi ikke lige smide dem herover? Dem vi kender. Så kan vi se, det er lidt sjovt at se. Ja, det skal vi se. Nej, det var derfor, vi tænkte, vi ville lave en video med alle, hvad der er, så fire pakker slikket ud. Og der er nogen, der tør at komme ind og få slik. Og ved I hvad, om lidt, ikke? Så går fejl at tage sit kostyme på. Vi har ikke set fejl nu. Vi må ikke blive bange, hva'? Mor, den er hjemme. Jeg kan åbne den her. Så lad far lige åbne den. Du skal nok se at få lov at pakke den. Det har jeg ikke set. Og når du så har hældt alt slik ud, så får dig og Mal over at vælge noget. Nej, vi kigger ikke. Så må I smage på fors. Jeg har en Frankenstein. Jeg vidste, det var et job for Sofia at hjælpe med det her. Tak. Sofia, jeg vidste, det var et... Ej, der er en knogle. Så er det sådan en fod knogle med en slikpind på. Ej, der er lige sådan en knoglehånd. Ja. Se, så har du dem her. Ja. Ej, er det ikke dem, jeg har før? Jo. Jeg synes, det er sjovt med knogle. I skal lige vente til sidst. I må lige spise popcorn og klejne af til. Så Sofia vil også være med. Jeg skal bare lige lægge op til øjnene. Ej, der var et øje. Se, slikkepind øje. Og et øje? Er det ikke sjovt? Jeg gemmer den. Tak. Ja, du gemmer den. Hold da. Den her, KittyCat. Og den er også der, hvis det ikke mere, hva'? Men den er ikke så KittyCat kommer det over. Det er det mest almindelige. Ja. Men det her er du skal lige give far papir. Ja. Og det kommer kun frem med det. Malle, giv lige far dit papir. Du er altså god til at hjælpe med at hælde. Det er det sjældne slik, det kommer kun med Halloween. Det var kun lige det her. Far, der er mere.
Ja, ja, far skal nok komme ind sammen. Rolig. Ej, hvor hyggeligt, hva'? Nogen kan jo smage den her. Ikke mig. Hvad er det? Nå, var det nogen, der lå i brillerne? Ja. Åh, sikken. Ej, Sofie. Den var jeg også, der var sådan noget, ikke? Jo, det var dine. Det var nogen, der var med brillerne. Ja, dem hælder jeg bare til. Okay. Nej, det skal du ikke, for i dag prøver vi at tage ting, der er pakket ind, når der kommer børn. Ved I, hvorfor vi gør det? Jo, lige om lidt. Malle, ved du, hvorfor vi har købt noget, hvor slikket er pakket ind? Ja? Må jeg også gå den samme kostyme på sammen med far? Fordi jamen, så er det ikke klister. Vi skal lige snakke sammen. Hvorfor tror I, jeg har købt noget, når børnene stikker hånden ned? Og ja? Fordi det er for at drille dem. Nej, ikke helt. Malle? Fordi det skal være mere Halloween-agtigt. Nej. Ja, Sofia? Fordi det er sjovt at få slik. Ja, men hvorfor tror jeg, jeg har købt noget, der er pakket ind? Det plejer jeg ikke at gøre. Hver gang de stikker en hånd ned i for at lede efter noget, de vil have. Hvorfor tror jeg så, jeg har købt noget, der er pakket ind? Ja. Fordi det er sjovt. Ja, det er sjovt, men det er ikke derfor. Ja, Malle? Fordi jeg kan ikke huske. Far? Man kan have bakterier på hænderne, ikke? Og hvis man bare stikker hånden ned i noget stik, så kommer de næste og ringer på. Det er fordi, at man holder uden der noget papir, så kan det jo godt være, hvis nu er den rør her, så kan det jo godt være, at bakterierne kommer på alt andet slik. Og så er det ikke så rart at få ens bakterier lige i munden. Det er rigtigt. Så kommer de næste og ringer på døren, ikke? Og så siger nej, når jeg lægger et slik. Jeg skal på toilettet. Det er derfor. Ja, Malle. Nogle gange i SFO'en, eller sådan noget, når man får kage, eller sådan, så, fordi der er jo ikke noget papir på kage sådan. Nej. Så den man først rører ved, det er den man tager. Ja, ja den man først rører ved, det er den man tager. Det er nogle små børn, og de er 2 år, ikke? Og de kommer ud. Ved du, hvad de gør? Ej, den vil jeg have. Ej, den vil jeg ikke have. Ej, hvad så hælder den, mor? Ej, hvad har den her, mor? Ej, den her, mor, bare bedre. Kan man så ikke bare røre? Så kan man bare røre ved ægten. Kan jeg bare få noget slik? Hernede. Så kan man få ægten. Må jeg gerne få noget slik? Ja, så er der ikke noget, der vil smage. Jeg har noget slik herfra. Nå, er I klar? Så kommer jeg. Ja. Bare gør det, Thomas. Hvad? Malle, bare på siddende. Far klæder sig lige ud. Mor, far, vent. Nej, du skal klæde ud. Nu skal du se far først. Må vi gerne klæde noget slik? Ja, jeg synes, I skal smage det. Må jeg se? Jeg synes, I må smage én ting af hver. Er der ikke et skelet hoved? Så I ved, hvordan det smager. Det er et skelet hoved. Og er slikket det er købt i Netto? Hvis nogen har lyst til at prøve at skal købe Halloween-slik. Kig på far. Er I klar til at kigge på far? Nej, Malle, kig nu, eller hvad? Råb. Se på far. Du skal ikke blive bange. Du skal ikke blive væk. Kom ind. Ej, Thomas, du ser så meget. Prinsesse Sofia. Det er bare mig. Ja, så går du ind og klæder ud. Farvel. Jeg troede faktisk, I ville blive mere forskrækket. End I gjorde. Nå, Malle. Hvad har du taget slik ind til videre? Mangler du at smage noget? Nej, den her tager jeg. Nå, jeg sidder til min. Nej. Og vand på, når du er klar. Den fandt jeg i dag, den maske Netto, Malle. Synes du ikke, den er meget sjov? Og den hat. Malle, det er din, den anden hat. Nej. Ej, den kan du næsten ikke passe. Det er om... ikke det her skelet, der lyser i mørk. Okay. Men Thomas, så skal vi tage hatten på, så kan Malle låne en heksehat. Oh, ja. Den her passer ikke til. Nej, så må du låne en heksehat. Ja, den er stor. Den er faktisk ret stor. Prøv at se det her, simpelthen, den lyser i mørk. Ja. Skal den lige have det lys? Skal du lige holde den lidt, og så tage den ud i mørket? Den her slikker smager af æble. Okay, hvad gør den skal? Den smager af æble. Ej, hvor er det lækkert, ikke? Ja. Hvad er det næste, du skal smage? Var det knoglen? Den lyser ikke. Nej.
Jeg har sagt, at I må smage en ting hver af det. Ja. Og tror I, vi har nok slik, hvis der kommer børn? Tror I ikke, vi skal købe noget mere? Åh, det skal vi nok. Vi skal nok købe noget mere slik, for vi skal jo også selv have slik, os og alle vores børn. Og ved I hvad? Jeg har aftalt med de andre i morgen. Nej, i overmorgen, når der er Halloweenfest. Vi skal lege pakkeleg. Ja. Det er som, man skal slå en sekser. Nu kommer jeg! Nu kommer en! Kom ind! Så uhyggeligt ud. Den fandt jeg bare. Ja, det var sjov, Sofia. Hvad er det, du har? Sofia, hvor er det sjov. Ej, hvor er det sjov, Sofia. Til en god forsøg. Ja, det er der. Sikke med Halloween-ting. Hva? Kom du og spise slik, så skal vi se Malle. Ja, Malle er klædt ud, så. Og så Thomas, du må da også putte batterier den der. Kan du kunne sætte på lys, søster? Sofia. Det kan vi da lige gøre. Sofia, har du set, jeg har købt nye huer og luffer til dig? Ja, må vi lige... det her luffer. Ja, må vi lige prøve bagefter, ikke? Om det passer. Den fik taget dig ind. Så fryser du altså ikke, når det bliver koldt. Hvad? Nej. Og jeg har lavet blogindlæg om, hvor I kan købe lufferne hen i dag. Og de lækre elefanthuer, så der må jeg lige hoppe ind på min blog, og I følger min blog ved at gå ind på min Instagram, Sanne Ville Family Official. Og der er et link foran på min Instagram, I trykker på, så ryger på bloggen. Bare læg den igen, skat. Så kommer de nok snart. Åh, nu kommer der en. Kom ind! Hvem er det? Værsgo. En ædderkop. Tak, Malle. En heks. Det bliver sjovt i overmorgen. Ej, tak. Malle. Det var sjovt, Malle. Så sæt du dig ned. Hold da op, hvad har vi egentlig meget, hva'? Ja, ja. Så det eneste, vi skal købe mere af, det er mere slik. Ja. Kan du få noget med? Det tror jeg er vigtigt. Når vi har mange af de der fatterbærer, de der. Jeg tror ikke, vi har sådan nogle batterier. Ej, det tror jeg heller ikke. Jeg har sagt, ej, hvor ser du uhyggeligt ud. Og så banker jeg op på os her. Nå. Malle, jeg har også købt hurvanter til dig, eller luffer det over, vi lige skal prøve bagefter, om de passer. Har I frosset i dag? Jeg synes, det har været så koldt i dag. Jeg ved, jeg har frosset. Ja. Men ved I hvad? Jeg har jo bestilt en lyserød flyverdragt til jer hver. Og jeg regner med, at posten kommer med den i morgen eller over. Jeg har ikke haft det store frikvært her. Hvorfor? Du skal have sol. Nå, museum i dag. Ej, det læste jeg godt på forældreintra. Var det i dag, Madda? Var det sjovt? Hvad så I på museet? Nogle masse billeder. Og så når vi leger også en leg. Ja. Og der var fire, der skulle være en mænd. De skulle stå sådan, som de vil. Og så står de ligesom stille. Og så er der tre, der skal til sådan noget stof over dem. Og så er de helt malet med det stof. Nå, det lyder meget sjovt. Det lyder meget sjovt. Vil du smage? Vil du smage øjne? Jeg må smage én ting og alt ting. Jeg må så meget kigge. Har prøvet at tage tænderne i munden. Det kunne være meget sjovt. Jeg håber da, du kan få at lave lys i det. Vi skal købe nogle nye batterier. Den her, ja. Jeg tror den her. Nå ja, de er gode, men det er jo Lion Bar, dem kender vi, eller hvad det hedder, Lion. Ja, de er også gode. De er rigtig gode. Det er gode. Den her. Hold det virkelig bredt, Line. Den her får der sagt, jeg har lavet. Ja. Det er min, det der også. Må jeg se dig, Malle? Nå. Nej, jeg kan ikke finde ud af det. Kan I lige sige hej, hej, tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med.